Hvad så alle sammen? Og i dag så spiller jeg Swish. Og det er en ny serie, jeg er begyndt på. Og jeg spiller alene i dag. Men ja, og ja, husk at like og subscribe. Nej, what the fuck. Fail. Glem hvad jeg sagde, drengen. Men vi ses bare i den første game. Hej. Og så er vi tilbage med første game. Og vi spiller nok 2-3 games. Og nu dør jeg nok. Eller ikke. Eller jo. Fuck. Satans. Nå. Så prøver vi bare lige. Jeg kan ikke se ham. Fuck, han er vild ham her. Ej, det er næsten trælste der. Hold da væk. Ej, skal du spille HDMC-style, hva'? Seriøst! Nå, drenge og piger, han var sgu bedre end mig, så ses i den anden game. Hej. Og så er vi tilbage med andet game, og håber det går lidt bedre end at tage 3-0, siger jeg. Så jeg skulle egentlig på den samme. Jeg holdt længere øje med navn sidste gang. Men skal se, om vi kan få nogle bowshots ind på. Jeg hader, når jeg lægger. Oj! Yes! GG, drengene og pigerne. Hvis der er nogle piger, der overhovedet ser med. Det tvivler jeg sgu på. Fordi ja. Og for helvede. What the fuck? Ej, jeg kunne cruise i dag. Og jeg fik omstændigt. Ja. Og jeg kommer til at tage screenshot. Er det sådan, man gør? Nej, det er ikke sådan. Det er sådan. Ja. Jeg tror, jeg skal nok drikke ind og pigerne. Jeg skal lige købe lidt til det øjet. Sådan der. Nu kommer han langt for et forspring. Wow. Ja, GG, drengene. Vi ses i næste game. Og så er vi tilbage med tredje game. Og vi flækker ham. Der. Gå nu væk. Ja. Ikke med bil. Kill ham. Nej, hvordan kan jeg få ham? What the fuck? Helvede. Ej, jeg må ikke bande. Ej, nej. Kludes. Ha! Sildelej, har de hjemme til her? Og når man den der. Okay. Nej! Nej, hvordan kan jeg ikke få ham? Nu skal den der sikkert hjem. Der. Nej.
Vi ses i næste game. Og så er vi inde i fjerde og sidste game. Og jeg prøvede faktisk lige at filme det sidste game her lige før. Men når en hacker ind, og det er jo ikke sjovt at kigge på hacker, så den køttede jeg bare med det samme. Ah. Okay, dem. Ja, ikke drengene. Jeg afhører videre. Men han er OK PvP skills. Men jeg er selvfølgelig bedre. Ej. Lol. GG. Balkan Huawei hedder han. Nej, hvad? Jeg sagde det der. Jeg sagde Ulla Pyg. Ser lige nogle af mine skills. What the fuck? Ja! Han fik en combo på mig. What the fuck? Ej, vi fortjener lige en runde til. Vi tager lige en til. Så vi ses aller sidste game. Hej. Og så er vi tilbage med femte og aller sidste game. Og dengang mener jeg det faktisk. Så ja, men god start da. Vi kan ikke se ham. Okay, nu kan vi godt. Ja. Hey, what the fuck? Nu skal jeg dø. Yes! Fight. Men jeg ser ham. Det er bare... GG. I am Stormy. Ja! GG, drenge og piger, vi ses. Ej, vi laver lige nogle outro. Nå, ja, det var så alt for denne gang. Husk at like og subscribe, så jeg bliver meget glad. Og ja, jeg ses bare næste gang. Lol. Nå, jeg tror det stod Huawei der. Nå, men ja, vi ses bare. Hej.